Og i dag der har jeg Brian Madsen i studiet, som i mange år har lavet kogeskoler og har restaurant. Og jeg har spist ved dig også på Rugårdsvej for eksempel her i Odense. Og jeg ser frem til, hvad skal vi have at spise? Det er jo aspargestid, det er nye ærter, fynsk krygeost. Jeg har masser af krydderurter hjemme fra min lille have på havnen. Og så har jeg taget sådan en bandit med. Alle de varer, vi arbejder med i dag, dem har jeg handlet nede i den lokale forretning, supermarkedet, som jeg kørte til, inden jeg kom her. Ja. Så det hele for mig handlede det lidt om, at det her det rent faktisk er noget, man skal kunne lave derhjemme. Ja, sådan helt. Man skal ikke kende et hemmeligt sted at købe ting. Man skal ikke til Nordfyn eller til Assens efter det og alt muligt. Det, jeg gerne vil lave, det er egentlig en sauce baseret på creme fraise 38 og æggeblommer. Og de skal legeres op. Så tager vi makrellen og fileterer den, skærer den ud i mindre stykker. Og så skal den lige vendes i rasp, og så skal den steges på panden. Og så laver vi en olie på masser af spinat, lidt krydderurter, og olien skal varmes op til 55 grader. Fordi så er det, at det grønne farvestof fra spinaten, det kommer rigtig til sin ret. Så varmer den op, blender den, sigter den fra, og så får man den der smukke olie. Og så skal vi ellers lave nogle marinerede ærter og agurk og rygeost og i den dur. Og så er der frokost. Jeg ser kun gode ting. Jeg har jo ikke haft fornøjelsen af at arbejde med de her mega smarte gryder. Hvad skal du bruge? Jamen, jeg kunne godt tænke mig at få en deciliter olie. På 55 grader? 55 grader. Ja. Og når jeg siger en deciliter, så er det vel lige sådan en bund her, ikke? Ja. Vi kommer olien hen over spinaten, og så er det bare blendet løs. Jamen, jeg er lidt spændt på den der mayonnaise, du vil lave af creme fraise. Det hedder egentlig en mousseline. Og det, der er i det, det er, at vi får en fuldfed, luftig creme fraise. Æggeblommerne binder luften med det protein, det har. Og så fedmen og den der syre, der er i creme fraisen, det gør altså, det bliver sådan en helt fantastisk dejlig. Ja, men jeg er meget for at bruge de der mælkeprodukter i stedet for mayonnaise for eksempel, fordi man lige får det der ekstra. Præcis. Den der milde syre. Og nogle sker jo i tern, men jeg kan altså godt lide, at tingene bare får lov til at være. Jamen, skal vi så prøve at komme den på, og så bare blende løs der? Ja. Sådan. Og det, der så sker nu, det er, at den bare stille og roligt vil stå her og filtrere, olien fra. Og grunden til, at vi brugte en smagsfri olie, i det her tilfælde bare en vindruekanolie, det er simpelthen fordi, at vi ønsker ikke at tilsætte olivenoliesmag til. Nej. Vi ønsker bare den der grønne smag. Ja. Jeg vælger så i mellemtiden lige at tage ærter, agurk og asparges, og så tilsætter jeg en lille smule rygeost, olivenolie. Og det er råt det hele. Det er sådan bare råt. Det er en salat, og det er jo fordi den her tid, vi er i nu, det er jo bare helt vildt skønt. Og så en lille smule eddike. Det er sådan noget koshersalt. Og så tager man egentlig bare og vender det lidt rundt hernede i. Og grunden til, at jeg marinerer den allerede nu, det er fordi, at de tingene ligesom kan få lov til at stå og blive lidt homogene og få noget, trække smagen ud af hinanden og give det lidt videre. Legering, så tænker jeg, omkring 60 grader, ligesom en hollandaise. Ja. Nu er det en stor gryde, så derfor laver jeg en lidt større størrelse. Du kender godt den der følelse af, at der er for lidt sovs. Ja, det sker nu sjældent hjemme ved mig. Men der er noget dejligt i sovs. Det er rigtigt. Og så tilsætter vi lige lidt salt og noget peber. Ordentlig bagdel peber der. Ja, der må godt komme lidt i. Og så skal den simpelthen bare legeres op. Enten med et piskeris eller en dejskraber, om man vil. Kan du forklare mig lidt om, sensoren sidder i bunden af gryden? Herinde, der sidder sensoren. Den er simpelthen boret ind her, og det kan du se, der vores låg her dækker for ledningen, der går op her. Ja. Og så sidder computeren heroppe, det er batteriet her. Og så blinker den her, hvor den giver nogle informationer. Blå, det betyder, at nu har jeg bevæget den, og den har ikke nogen forbindelse. Den lyser grøn, det betyder, at den er koblet til komfuret.
Sejt, så man kan simpelthen tjekke og se det på den måde. Ja, og så kan man også, der er noget, der fortæller, om den er vi løbet tør for batteri og sådan noget. Der er forskellige informationer, ikke alt for mange. Og den her, den er op på 60 grader, og nu begynder jeg så at røre, så bliver jeg kan jo se mega mange muligheder i det, der med, at man har travlt i køkkenet, og man kan have sin kartoffelmos stående bare være varm, og en sovs, den står bare der, og i stedet for at legere den som i sidste sekund, og hver gang, og alt muligt, så kan man legere, og så kan man lige trække den ud, fordi så kan man... Det behøver du ikke. Du kan bare komme låg på. Så kan den holde sig. Sådan en hollandaise, den kan stå, og holde sig, når den er færdig. Så det kan du starte med at lave om eftermiddagen. Det der er med makrellen, det er sådan en... Jeg synes jo, makrellen er en mega dejlig fisk. Den har den der fedme, og så når den så tilsat noget røg her. Den er så kraftig, det er skønt. Du skraber fedtet af. Hvorfor gør du det? Jamen, det er fordi, jeg synes, at vi lige om lidt skal vi have den på panden. Og det, der er i det, det er egentlig, at jeg vil jo gerne vente den i noget rasp. Ja. Så i forhold til, at den også får smør og lidt fedme herfra, og i den dur, så ønsker jeg egentlig ikke at tilsætte mere fedt. Okay. Ja, den må godt få lidt mere, men den er, altså... Jeg er satme imponeret. Ja, det er jo ikke noget, der giver stress, og det sjove er, jeg behøver ikke at stå og røre i den nu. Altså, den er. Jeg er lidt spændt på at se, hvordan der var ledes med at stege makrellen her. Hvordan... Den er virkelig flot. Den er kraftig. Den der creme fraise, den er virkelig den er powerful. Jeg er altså virkelig imponeret over... Altså her kan man jo virkelig se, hvad komfuret kan. Ja, det er ikke og jeg har bare strøget rundt. Jeg har ikke brugt nogen kokkeskills. Nej, der er ikke 8-tal og holde øje med og vandbad og alt muligt. Det er jo... Det er noget af det, der først, at den der ro, man har i sit køkken, og det er, fordi at det stikker ikke af. Nej. Ja, wow. Ja, så det er fedt. Vi er faktisk ret glade for dem. Det kan jeg godt forstå. Ja. Så vi skal jo have stik noget makrel. Jeg tror måske, vi skal prøve med 190, fordi så det er lige på kanten af, hvad smørt kan klare, men raspen kan godt lide det. Ja. Så lad os prøve med 190, så kan vi jo se, hvordan det går. Så venter jeg lige, makrellen i noget brødkrummer her. Og ikke noget med æg på eller noget først? Nej, jeg vælger egentlig bare at lave, fordi jeg ønsker ikke, det skal være en panering. Jeg ønsker bare lige, det skal være den der brødskorpe. Det er mere bare for at få den der lidt sprøde effekt. Ja, det er også det med at stege med smør, fordi det er inden for 20 grader, 60 grader, 160, der er det godt, 180, der begynder det at gå galt. Ja. Så det der med smørstegene, det bliver noget nemmere. Og der kan man så også se, at nu reagerer den ved at skrue op, fordi den kan mærke, at den bliver kølet ned af det væske, der er i smøret. Ja. Havde det nu været en anden pande, så havde det bare sagt fuld hammer på. Ja, så var det der, den begynder at blive varm. Den har den helt rigtige lyd. Jeg er sgu imponeret. Den har den rigtige duft. Altså, den der nødeagtige duft, ikke? Og smøret får den her sådan, karamellisering. Men at stå her og så ikke skal have stress over den. Altså, man ikke skal stå her og tænke, lige om lidt, der skal man lige holde øje med den, fordi den står jo bare nu. Det er meget bæltet. Så står man her, hvad skal man nu lave? Ja, havde jeg vidst, det var sådan her, så havde jeg taget et glas hvidvin med. Ikke at vi drikker i køkkenet, det gør vi aldrig. Nej, vi har jo kun gin. Jeg mener. Det er jo for vildt, det her. Det vil du faktisk kunne time, og så næste gang vil det være lige sådan. Det er virkelig, virkelig, virkelig flot. Smuk gylden, og også det der med, det er både smørt og krummerne, der gør det her. Hvis du stikker det i olie, så vil det være lidt lysere nu. Ja, men det der er så imponerende, og det der er i det her nu, det er jo den der nøde, så den kan I jo af gode grunde ikke få med i jer, der sidder herude og ser den, men den der duft af nødder og ristet brød og alt det, der kommer nu. Ja, der er virkelig mange lag i det. Ja, men det er jo det, der gør det så unikt, at vi kan... Ja, skål, skulle jeg til at sige. Ja. Altså... Og nu begynder den at bruges lidt mere, så er det fordi, at så typisk at væsken begynder at komme lidt ud af den. Det kan man sådan høre på lyden nu. Præcis. Man kan se nede i smøret af vallen, der ligger hernede, som bare er karamelliseret fint. Altså, der er jo ingen antydning af, at der er noget her, der begynder at blive sort. Men, og her, lige på nøjagtigt på papiret her,
der tror jeg lige præcis, at man får den der sådan, indsigt i, hvor fint smøret er blevet. Altså, der er slet ikke nogen antydninger af, at der er her noget af, og det er jo noget af det, man har fundet ud af, det er jo branket smør, for eksempel. Det er ikke super godt at indtage. Nej. Så igen, ud fra et sundhedsmæssigt perspektiv, så det her, altså her, der er det her faktisk, det er lige før, jeg vil sætte mig ned og sige, at man godt kan tage en skefuld og lige køre den her ristede smør over. Det kunne man måske lige overveje og lige tage hen over grøntsagerne en gang. Det er lige med til at give den lidt ekstra. Ja. Og så den her sauce her, der kommer ud over. Ja. Og så kører den ud over der. Smukke krydderurter. Krydderurter for mig er jo lidt ligesom, når man har taget parfume på. Du kan jo prøve at... Altså, det er simpelthen bare... Ja, de er gode. Det ser godt ud. Jeg synes, du skal have lov til at starte. Tak skal du have. Så vil jeg lige se, om jeg kan finde noget fisk. Og få lidt af det hele. En god kombination. Med rygeosten og det knas. Ja. Og også meget mild. Altså, den er ikke... Selvom musselinen var meget dominerende i, når man smagte den alene, så når den kommer sammen med resten, så passer den perfekt op. Så lækkert. Ja. Det var dejligt. Tak skal du have. Jamen, jeg håber, at du synes også, det var sjovt. Jeg håber, I ringer til mig en anden dag, fordi jeg vil mega gerne... Ja. Jamen, du skal prøve det også selv, jo. Ja. Ja. Jamen, tak skal du have. Tak fordi I så med.